Så er dagen endelig kommet, hvor vi skal i gang med at lave væggene her i stuen. Hvis du så sidste video, så ved du, at vi blev færdige med at male lofterne, og de er blevet virkelig pæne, synes vi selv. En rigtig flot hvid farve og blev meget pæne og ensartede lofter. Nu håber jeg så, at vi kan lave væggene lige så flotte. Det må vi jo få at se. Jeg skulle lige til at sige, at de skal males. Det skal de faktisk ikke. De skal spartles, fordi vi har købt sådan noget kalkspartel hos Røverkøb. Og det skal påføres med sådan et glitebræt her. Og det her, det er et helt særligt glitebræt, eller det er i hvert fald et, som har sådan et rundt hjørne her, som skulle gøre, at det er nemmere at smøre på, uden at komme til at lave en stribe med det hjørne der, som ellers kunne være for spidst. Røverkøb har heldigvis en video, der viser på YouTube præcis, hvordan man påfører lige præcis det her kalkspartel, og de får det jo til at se nemt ud, så lad os se, om det også er det. Jeg regner med, uanset om det er nemt eller svært, at det kommer til at tage lidt tid. Jeg ved jo fra da vi spartlede hele stuen her med helt almindelig spartelmasse, efter vi havde pudset væggene op, at alle de her lysninger, og dem er der jo vildt mange af hen ad den her væg, alle de her lysninger og hjørner og krummelurer, jamen det tager mega lang tid at gøre det rigtig pænt. Og jeg vil lave en lille test. Sådan gør jeg jo altid, når jeg skal i gang med noget nyt, jeg ikke lige har prøvet før, så tager jeg et lille testområde, et nemt lille hjørne. Og hernede, der har jeg jo en rigtig fin og helt sikkert den nemmeste væg i den her stue, som er helt fin og glat. Og det burde være et rigtig godt sted til at øve mig med det her kalkspartel og det her glitebræt og se, hvordan det er. Første gang man påfører det, der skal man bare påføre det med glitebrættet. Og anden gang, der skal man så også, mens det stadig er vådt, i gang med et filsebræt. Så der er lidt flere steps i det anden gang, og det er jo klart, det er jo der, hvor det afsluttende lag kommer på. Det føles vildt lækkert og blødt og flydende og røre rundt i, så umiddelbart tænker jeg, at det bliver meget nemt at påføre, fordi det er jo, ja, det er jo næsten lidt som soft ice. Første lag er nu blevet givet til væggen hernede, og det har nok taget en lille times tid, vil jeg mene. Og heldigvis er det ret nemt at arbejde med. Farvemæssigt, vi har kigget lidt på det sammen, og vi er helt oppe at køre over det her farveskema, der kommer til at være her i stuen. Det klæder det her kæmpe rum, at der lige kommer en lille smule nuance på væggene. Og mens jeg har kastet mig over væggen her, så er Simon gået i gang med bjælkerne, som skal have noget linolie. Hernede i den anden ende af stuen, der har han nemlig kravlet højt op på en stige og står, jeg skulle lige sige som sædvanligt, og kratter lidt i lakken. Hvad laver du? Prøver at fjerne det maling, som du har kommet på bjælkerne. Det vi malede lofter, så der er kommet lidt maling på bjælkerne. Ja, undskyld for det. Det er lige så meget mig, men som jeg lige vil få af. Ja. Og så få givet det noget linolie, som vi lige har fået med posten. Det bliver jo virkelig flot, tænker jeg, når det her det får noget linolie, men vi kan selvfølgelig lige kigge på den, når den er klar, men det er noget uden farve, ikke? Faktisk er det endda en bladet linolie, tror jeg, den hed. En bladet linolie? Og egentlig ved jeg ikke, om det er overkill, fordi det er noget med, at det gulner jo med tiden. Ja. Sådan noget linolie. Og jeg tror måske, det er mest, hvis ens træværk er meget gul, og det er vores jo ikke. Men nu tog vi bare det der blade, for så er vi sikre, fordi gul, det vil vi helst ikke have. Nej, det er det helst ikke for gulligt. Ja, men vi kigger lige nærmere på linolien, når du går i gang med den sådan for alvor. Mm. Det er pludselig blevet helt sommeragtigt i vejret igen. Det er jo fantastisk, så jeg er selvfølgelig også nødt til at skal lidt udendørs og lave noget i dag. Her forleden, der var jeg en smut i Hjem og Fix, som man jo så ofte er. Der fik jeg øje på den her
flismaskine, kan man næsten kalde det, eller i hvert fald en kompostkværn, tror jeg, den hedder. Jeg har jo tidligere vist, at jeg er lidt udfordret med grene i løbet af efteråret og vinteren. Der har jeg jo forsøgt ligesom at kompostere nogle grene. Vi har jo ligesom den her kompostkværn, som vi havde med fra sommerhuset, som er sådan en Elko-kompostkværn. Og indtil jeg så den anden der hjemme og fix, der var jeg faktisk ikke opmærksom på, at der findes 2 typer kompostkværne. Det her, det er åbenbart sådan en med valser, og det har jeg godt bemærket, når man kigger ned i, så kan man ligesom se, der sidder sådan 2 langsomt drejende valser dernede, der stille og roligt kvaser det, man putter ned igennem. Det går for det første ret langsomt, og for det andet, så den vil kun have grene. Lige så snart der er det mindste blade på, så sætter det hele sig fast. Så den der, den har jeg jo opgivet. Den står ligesom her, jeg skal nok have den solgt eller et eller andet, forestiller jeg mig. Men den synes jeg i hvert fald ikke længere dur til vores behov. Den var fin i en lille sommerhushave, men det, jeg har behov for her, det er på en helt anden skala. Og jeg ved selvfølgelig godt, at den her, jeg så lige faldt over hjemme og fix, som du kan se herovre, den er selvfølgelig også sandsynligvis ret underdimensioneret til det behov, jeg har her i haven. Men den er en anden type kompostkværn, som jeg godt lige vil teste, inden at jeg kaster mig over en lidt mere deluxe-model. Fordi jeg har på fornemmelsen, at sådan en type, i modsætning til en decideret flismaskine, måske faktisk kan løse vores behov. Det her, det er nemlig en meget hurtigt roterende kniveanordning, den har. Der er ligesom fliser, både grene og blade og alt, hvad du stort set putter i den. Og det synes jeg lyder ret interessant. Og vi har jo rigeligt med grene at tage os af lige her nu. Og jeg tænkte, den her, den er, selvom jeg vælger at kaste mig på en måske lidt mere hardcore model senere, så er det måske en meget god start lige at prøve den her i den billige ende og se, om den type maskine egentlig er mere noget i den retning, jeg har brug for. Den her maskine, den kører på strøm, det vil sige, der skal sættes en ledning til. Og det gode ved sådan en maskine på strøm, det er jo, at der ikke er så meget vedligehold ved sådan en motor, sådan en elmotor i forhold til en benzin- eller en dieselmotor. Men det kan jo selvfølgelig godt være, at jeg på sigt ender med at skal have en decideret flismaskine med benzinmotor. Men lad os lige prøve at se, hvad sådan en her, den kan klare. Jeg har jo set, at sådan nogen som for eksempel Stihl faktisk tilbyder nogle store modeller af dem her til en 5-8.000 kroner, som også kører på strøm og som kan tage noget større grene. Og det er lige præcis sådan en knivroterende maskine her. Så det her til, jeg tror det var 1.500 kroner eller noget af den stil, den kostede, det synes jeg kunne være en meget sjov lille test. Og så kan den jo sikkert bruges til alle mulige andre små opgaver, hvis det er, jeg ender med at få en endnu større maskine også. Så lad mig få sluttet den til. Der er jo rigeligt at gå i gang med. Jeg fik lige en crazy idé. Jeg tænkte, kan vide om den kan stå i den nye betonbør, fordi i så fald så bliver flisen jo samlet op deri og er super nem at transportere væk. Og det ser umiddelbart ud til, at den passer perfekt heri. Den står fuldstændig stabilt og passer nærmest som fod i hose, hvad det vil sige, ned i bunden af den her betonbør. Nu må vi se, om konceptet holder, men umiddelbart tænker jeg, at det er da mega smart, så kommer den også lige op i en god arbejdshøjde her. Jeg har også lige været inde og hente min indholdsmotorsave. Den er jeg jo sindssygt glad for. Hvis du har en lidt større have og ikke har sådan en her allerede, så kan jeg varmt anbefale at skaffe dig en indholdsmotorsave, fordi den er virkelig effektiv sådan en, når der hurtigt skal skæres noget op. Jeg forestiller mig nemlig, at jeg lige skal have grovsorteret lidt i dem her, i hvert fald en lille stak grene, inden jeg begynder med kompostkernen. Fordi der er jo en maks diameter, som ligesom kan komme ned her. Det kan man ligesom se markeret med de her huller i siderne, at det er kun op til 4 cm tyk grene, der kan komme i den her. Så det vil sige, grene som dem her, de er i hvert fald alt for tykke. Men det er også fint, fordi det er faktisk sådan en tykkelse grene, som jeg egentlig godt vil gemme og bruge til pindebrænde og optændingsbrænde. Så jeg forestiller mig, at jeg med den her lille smarte enhåndsmotorsave lige vil få findelt, og alle de her typer grene, eller den her types grene, de burde jo så i teorien nemt kunne gå i den her og blive lavet til flis. En lille grovsortering af en lille bunke, bare et lille udsnit. Der er jo alt for meget til, at jeg kan nå det hele her nu. Jeg snupper en brøkdel, tager et lille hjørne og får lige skåret op med delt det i 2 bunker. Det, der skal gemmes som pindebrænde, og det, der skal i kompostkværnen der. Og så bliver det en spændende lille test at se, hvad den lille maskine eventuelt kan.
Nu synes jeg har fået lavet en fin lille testbunke, som jeg kan prøve med maskinen der. Jeg har delt det op i 3. Den bunke, som jeg tænker, der umiddelbart skal i maskinen, som er sådan de der tyndere grene, som er under 4 cm i diameter. Så tog jeg lige og farede noget af alle de her løse blade sammen. Jeg ved ikke, om de kan komme i maskinen, eller om de bare skal i kompostbunken, som det er. Det kan egentlig godt være. Og det her, det er så alt det, jeg vil bruge som optændingsbrænde, som der er helt klart er for tykt til at kunne komme i maskinen, og som også sagtens kan bruges som brænde, tænker jeg. Ej, hvor er det i øvrigt et flot vejr lige nu at stå ude og arbejde i. Du skal lige prøve at se udsigten hernede fra marken, fordi lyset er virkelig flot lige nu. En vildt flot eftermiddag, må man sige. Nå, men jeg må tilbage i skyggen her og få fliset nogle grene. Det lader jo umiddelbart til at virke meget godt, det her koncept med at stille den her i trillebøren. Den er i hvert fald nu fyldt op, vil jeg mene. Der kunne godt være lidt mere, men det skal nok heller ikke for tæt på motoren her. Og det er 2/3 af den her bunke, jeg har taget ved at skyde på, som nu er i trillebøren der. Altså, den tager jo virkelig fra, den her lille maskine, det må jeg sige. Det kan selvfølgelig stadig godt være, at det vil være federe at have en lidt større model med en lidt større åbning til større grene, når nu det er så meget. Der er jo også alt det derovre, og så er der jo hele det træ, der ligger der. Så når nu der er så meget, der skal tages, så kunne det selvfølgelig være fedt, at det ikke skal være helt så små grene, som vi er nede i her, men at der måske kunne tage nogle større. Men i hvert fald, så vil jeg mene, at sådan en el-dreven maskine, den kan faktisk godt tage det. Det er nu dagen efter herinde i stuen, hvor jeg gav kalkspartel her på væggene i går. Og den farve, som det er sjovt, da jeg puttede det på i går, der tænkte jeg godt, at den her farve, den er da noget mørkere, end hvad jeg lige husker, at den var på det der farvekort, som vi havde fået med fra butikken. Og det var der jo selvfølgelig en grund til, fordi kalkspartel, det skal åbenbart tørre op, så lysner det jo rigtig, rigtig meget mere. I går, der var det her jo helt mørkegråt, eller i hvert fald sådan en mellemgrå farve. Og det har jo så tørret her i løbet af natten, og man kan se sådan nogle få steder, hvor den ikke er helt gennemtør endnu. Der er den stadigvæk lidt ekstra grå, også heroppe i kanten, og lige hernede. Der er også et sted, hvor den ikke er helt gennemtør endnu. Så den her flade, den er jo lysnet utrolig meget op i forhold til, hvordan den så ud, da jeg påførte den i går. Men vi har stået og kigget lidt på den her til morgen, og er faktisk enige om, at den er for lys. Vi havde egentlig regnet med, at den vil se lidt mørkere ud, når den nu kommer op på en stor flade. Det kan være lidt svært at forholde sig til sådan et lille 5x5 cm farvekort. Men den er faktisk lidt for lys, og den er også lidt for kold i tonen, synes vi. Vi kunne godt tænke os en lidt varmere. Og det er jo sikkert også, der ikke har kigget ordentligt efter, eller i hvert fald ikke set helt kunne forestille os, hvordan den vil se ud, når den kommer op på en hel væg. Så faktisk så har vi besluttet os for, at det skal ikke være den her. Og det skal måske i virkeligheden heller ikke være kalkspartel. Fordi vi synes egentlig, når man kigger den på afstand, så kan man faktisk ikke rigtig se den her struktur. Vi havde egentlig forestillet os, at strukturen den vil træde noget mere frem. Og den kommer endda til at blive endnu mindre strukturagtig end det her, fordi andet lag, det skulle jo så filses og pudses, så det blev endnu mere ensartet. Så egentlig synes vi lige nu, at vi næsten lige så godt kan male med en almindelig maling, hvis vi alligevel får en sådan forholdsvis ensartet overflade, og hvis vi alligevel er ude i, at vi faktisk godt vil have en anden farve. Fordi de der kalkspartler, som vi kiggede der på inden for Røverkøb, de fås kun lige i en
håndfuld af forskellige farver, og vi kunne måske godt tænke os at plukke farven lidt mere præcist end lige dem, der er tilgængeligt der. Så vi har faktisk besluttet os for lige at sætte projektet her på pause, og så få fundet en mere almindelig maling, og en, der lige er et par toner mørkere og en lidt varmere nuance. Så væggene i stuen, dem vender vi tilbage til. Og nu vi er ved ting, der ikke helt er, som de skal være, så har vi også et støvsugerproblem. Fordi Simon han gik jo for lidt siden i gang med at rense bjælker ned, sådan at de kunne få noget linolie. Og efter han sådan havde renset dem ned, så vil han godt lige støvsuge dem. Men det var lige det sidste, den her støvsuger den kunne klare. Så den er brændt sammen, den kører i hvert fald ikke mere. Vi har selvfølgelig den der værkstedsstøvsuger på batteri, som jeg har købt over til værkstedet. Men den er rigtig god, og den er transportabel og nem at have med rundt omkring. Men der er bare ikke helt så meget sug i den, som der er i en, som er sat til en rigtig strømkilde. Og derfor så har vi nu besluttet os for, eftersom jeg tror, at vi kommer til at bruge en støvsuger rigtig meget til alle de kommende rum også, så har vi besluttet os for at få bestilt en sådan rigtig industristøvsuger. En Nilfisk støvsuger, som er sat til strøm, som er både en våd og en tør støvsuger. Så bjælkerne med linolie, det står også en lille smule på pause, og det vender vi også tilbage til. I sidste video, der var jeg jo i gang med at kigge her på vores oliefyr for at se, om jeg kunne finde ud af at fylde noget vand på det. Og det kunne jeg jo så absolut ikke. Og det forstår jeg godt nu, fordi nu har vi haft besøg af en servicetekniker. Og der er jeg blevet en lille smule klogere på noget af det. Hold da op. Jeg troede jo nemlig, at det var hernede ved den her stus, at jeg skulle fylde vand på. Og det er det jo så ikke. I virkeligheden, så skulle jeg bare tage vand derfra og føre herom til. Ja, så det er i hvert fald det første, der er opklaret der. Men det var rigtig godt, at jeg bestilte sådan en oliefyrs servicetekniker. Og han sagde, at det var virkelig godt, at der kom service på det her fyr nu. Fordi det trængte i den grad. Han var faktisk ret overrasket over, at det stadig kørte. Der er blevet skiftet 2 filtre, en gummiring og noget andet pakningsvæsen og ting og sager, og der er blevet renset ud og skrubbet, var jeg lige ved at sige. Det trængte virkelig, sagde han, at det lignede ikke, det havde fået service i mange år. Men han har ikke fyldt vand på. Grunden til, at han ikke fyldte vand på, det var, at han sagde, at det her stykke, det var meget vakkelvorent. Jeg synes nu ikke, at det virker så voldsomt vakkelvorent, men det synes han, det var. Og han havde ikke VVS-remedier med, sagde han, hvis det var, at han begyndte at fylde på her, og det her, det gik fra. Så jeg skulle bestille en VVS'er til at få skiftet det her stykke, så det blev væsentligt mere stabilt. Men inden jeg bestiller en VVS'er, så tænkte jeg, lad mig lige selv kigge. Nu synes jeg jo generelt, det er meget sjovt at prøve mig lidt frem, så lad os se, hvor galt det kan gå. Prøv at se, jeg har været over at finde sådan et stykke haveslange her, som har de rigtige koblinger i begge ender i hvert fald. Men den er jo selvfølgelig voldsomt lang. Nu ved jeg ikke, hvor tit jeg skal fylde vand på, og om det overhovedet lykkes mig den her gang selvfølgelig. Men jeg tror faktisk lige, at jeg skal jo ikke bruge mere end cirka 1 meter. Og her er jo nok i hvert fald 10, så jeg tror faktisk lige, at jeg vil afkorte det her stykke, sådan at jeg har et lidt mere regulært stykke, der er lidt nemmere at gå til fremadrettet. Hold da op, det var en eller anden type forstærket vandslange det her. Den var næsten ikke til at skære over. Så har jeg en lille... Ja, hvad er den? Den er nok næsten 2 meter lang. Den er lidt nemmere at gå til, den her, synes jeg. Nu aner jeg jo i princippet ikke, hvad jeg laver, eller om det overhovedet er rigtigt, men hernede, der har jeg nu sat sådan et overgangsstykke på her til min haveslange. Og så må jeg gøre det lidt forsigtigt, sådan at der forhåbentlig ikke sker noget med det her stykke, som vores servicetekniker mente, at der er lidt vakkelvorent i det. Jeg har faktisk lige tænkt mig, at jeg vil prøve at åbne for den her lille ventil, der er hernede, for lige at se, kommer der noget vand ud overhovedet, eller er det ligesom one way? Det lader ikke rigtigt til, at der kommer noget vand ud. Lad mig lige prøve at se, om jeg kan kigge ind her. Nu tager jeg lige den her af igen. Umiddelbart ser der åbent ud nu, synes jeg. Og nu bliver der lukket, ikke? Nu er der åbent. Nå, jeg sætter den her på, og så håber jeg, at det her det er det rigtige sted, og at trykket rent faktisk stiger, når først jeg lige får sat lidt vand til.
Så langt, så godt. Nu kommer der i hvert fald vand ud af den her. Og jeg tror, jeg lader den løbe, mens jeg sætter den på, selvom jeg selvfølgelig får en lille smule vand på gulvet. Men det er jo noget med, at der helst ikke må være for meget luft i slangen, så hvis jeg nu lige holder den opad, sådan her i den her stil, og så sætter den på sådan, så burde der vel ikke rigtig være luft i den. Så kan jeg vide, om jeg bare skal øge trykket dernede, og så bliver det automatisk fyldt på. Nå nej, jeg skulle lige tænde for den der også. Nej, den var jo åbnet, besluttede jeg mig for. Den lod jeg bestående åben. Okay, jeg prøver at øge vandtrykket herover, og så ser jeg, om jeg kan høre forskel, eller om der sker noget. Jeg synes ikke rigtigt, det lyder som om, at der ryger vand på nogle steder, og der sker heller ikke umiddelbart lige noget med trykket. Så jeg tænker jo måske, at der skal åbnes et eller andet sted. Jeg vil lige prøve en ekstra gang med den der og dreje på den, for at se, om det gør nogen forskel. Det er simpelthen så mærkeligt. Uanset hvad jeg gør, så vil der ikke komme vand ind igennem her. Og den er jo åben, og jeg har set flere YouTube-videoer af nu, og jeg er ret sikker på, at det er altså det rigtige sted. Og der er kun den her ene stophane, så vidt jeg kan se. Men der er et eller andet, der siger mig, at der ikke er gennemgang i det her stykke. Så jeg tror, jeg kommer til at skal ringe til en VVS'er. Nu har jeg lige haft ringet og talt med en VVS'er, og han mener simpelthen, at der sidder noget skidt fast inde i den her, og at jeg lige skulle prøve med en skruetrækker og selvfølgelig have en klud klar, fordi så vil der komme vand, hvis det er det, der er tilfældet. Den her, den er for bred hoved, tror jeg, til at kan komme igennem, så den vil ikke komme hele vejen ind. Den her, den har jeg faktisk fået hele vejen ind. Jeg tror, jeg skal have noget tyndere. Jeg har nu været på jagt 1000 steder efter et eller andet langt og spidst og tyndt, fordi en skruetrækker er for tyk. Jeg har fundet den her lille sjov en. Det er en sabel. Prøv at se, den kan nå lige nøjagtigt så langt herinde. Hvis jeg holder fingeren på den og sætter den dertil, så kan man se, at det er lige nøjagtigt herhen til midt på den der, at den kan nå til. Og så vil den ikke komme længere. Der møder den et eller andet fuldstændig jernhårdt, som om at der er en stopplade inde i den her. Det er meget mystisk det her. Jeg tror, jeg må opgive indtil videre med det her oliefyrsprojekt. Nu har jeg lige ringet til VVS'eren igen og bestilt ham til at komme her i den næste uge. Så heldigvis er der tryk nok på fyret til, at vi kan få varme på. Og lige nu er der rigelig varmt, så der har vi slet ikke noget tændt. Men jeg vender tilbage med oliefyret her, når jeg er blevet lidt klogere på, hvad problemet er. Nå. Støvsugeren brændte sammen. Og så foreslog du, at jeg skulle bruge værkstedsstøvsugeren til at støvsuge bjælkerne inden de får lindolie. Og det har jeg så faktisk gjort, og det tror jeg er blevet okay. Og så har jeg faktisk også lige støvsuget væggene og panelerne, så når vi kommer næste gang, så er der klar til at give maling. Men først så skal bjælkerne jo have lindolie, har vi besluttet. Og der har vi fået sådan en her, bladet lindolie. Så jamen, jeg ved ikke nu, så har jeg fundet sådan en fra Møen honning, som vi fik i gave. Den smagte dejligt. Ja. Så tænker jeg, at vi hælder noget af det, eller jeg hælder noget op i den. Ja. Og så tror jeg bare, at de skal have et tyndt lag. Jeg tror bare, vi skal starte sådan. Ja, jeg tror bare... Og vi skal selvfølgelig også passe på eventuelle kluder, tænker jeg, at vi bruger det. Noget, der kan selvantænde. Ja. Nå, nu er det spændende. Men jeg tror, at træet har godt af det. Ja. Jeg tror i den grad, det er... Jeg tror ikke, det træ her, det har fået, jeg vil sige, kærlighed meget, meget længe. Kan jeg vide, om ikke du skal bruge en større pensel, for ellers kommer det måske til at tage hele dagen. Så du tænker sådan en her? Ja, det vil jeg faktisk mene, at den måske kunne være god. Nu skal vi passe på den her, den kan selvantænde. Det er rigtigt. Vi holder lige øje med materialerne her. Altså, vil du ikke mene, var det ikke et tyndt lag? Jo, det vil jeg mene, det var meget, meget fint. Prøv. Men jeg tror faktisk, at den runde er bedre, fordi du kan se, den kommer ikke rigtig ind i ujævnhederne. Jeg tror faktisk, at det rækker med den anden. Jeg tror, at måske
og den er bedre. Ja. Jamen, sådan gør man så nogle spændende erfaringer, ikke? Du ligner helt en kunstmaler med den der lille en. Ja. Jeg kan også mærke en vis impressionisme. Ja. Nå, jeg ved ikke, den kommer måske heller ikke helt ind i alle vejene, men kan jeg vide, hvorfor et tyndt lag? Hvorfor ikke bare give den gas med sådan noget her? Ja, det ved jeg heller ikke. Det var, hvad vi nåede den her gang. Der er en masse forskellige projekter, som vi kommer til at vende tilbage til, men det glæder vi os til, og det skal nok ende med at blive godt det hele, er vi sikre på. Jeg håber, du har lyst til at følge med, både med alle de projekter, som vi nu har gang i, og også kommende og fremtidige projekter. Næste gang, der tror jeg kommer til at vise dig, at vi har fået købt os en ny trailer som erstatning for den flyttetrailer, som vi tidligere havde, og som vi har solgt. Vi har fået købt en ny, og den kommer jeg til at tage i brug for allerførste gang i næste video, er jeg ret sikker på. Og hvis du har lyst til at følge vores proces med at sætte gården her lidt i stand, så er du meget velkommen til at abonnere. Og så vender vi meget snart tilbage med en ny video og nye opgaver. Og jeg håber, vi ses.